Nu skal I høre, hvad vi godt kan lide. Hvad kan vi lide? Stærkt tobak. For ikke noget, der er klart det. Det er stærkt tobak. Og med det her, om salerne kan sige noget, så vil I sige halleluja. Og det skal I så sige efterfølgende. Halleluja! Er I klar? Kom så. Det starter. But no more fun. Okay.